Langt ude på landet, næsten 2 kilometer fra motorvejen, ligger der et husmandssted. Det ligner alle den slags små steder, hvor mennesker lever, tænker og drømmer. Der bor jeg. Jeg hedder Carsten, og sammen med min kone Alice har jeg en bunke forskellige dyr og 9 hektar jord. Det liv, de tanker og de drømme, som jeg har, vil jeg gerne dele med jer i en lang kæde af programmer om det selvforsynende landbrug. Her dyr, her planter, her natur og kultur, og ikke mindst en evig bunke af arbejde, som ikke er gjort endnu. Jeg er født i en kostald, og længe før min erindring begynder, er jeg sikker på, at duften af dyr og lyden fra stallen har været i mine ører og i min næse i en sådan grad, så jeg er blevet vaccineret med dyr. Jeg kan slet ikke undvære at have dem. Så derfor var det også en selvfølge, da vi startede her for mange, mange år siden, at der skulle være dyr på ejendommen. Hvis man først slagter gården, så der ikke er dyr tilbage. Ej, det kan man ikke forestille sig. Der var svin, da vi kom her. Men jeg er ikke født i en svinestald. Jeg er født i en kostald. Så det skulle være drøvtyggere, men jeg vil ikke have køer, for det køer skal jo malkes 2 gange dagligt. Og så lille et sted som det her, og køer, der skal malkes. Ej. Det hører altså ikke sammen. Det har der været, dengang stedet var nyt og moderne i 40'erne, men nej, det skulle der ikke være mere. Så det var får. Får er gode nok. Får er jo bare små køer, så de opfører sig lidt ligesom køer. Og børnene, altså mine børn, kan jo sagtens lære at have med dyr at gøre, selvom køerne er blevet lidt mindre, så vi startede med får. Jeg går lige ind imellem dem, for det skal jeg alligevel. De får, vi holder her, det er en krydsning af Leicester og Finulsfår. Leicesterfåret er et engelsk får, som giver en rigtig god uld, giver rimelig med lam, og en af de gamle engelske racer, som de har dyrket derover eller avlet derover i flere hundrede år. Og så er der det svenske Finulsfår, en nordisk race, som er kendetegnet ved den for forfærdelig mange lam. Nogle gange så mange, så de ikke selv kan passe dem. Hvis man krydser de to sammen, så vidste vi, at vi ville få et godt og solidt får, som kunne få masser af lam. Og det kan de. Så nu er mine får en krydsning af Leicester og Finul, og jeg har i så mange år brugt mine egne vædre, så det er blevet helt min egen race efterhånden. Jeg køber en enkelt ny vædre en gang imellem og sætter til, men dybest set, så er det min egen race af mine egne får. Og det kan måske godt synes lidt mærkeligt, at jeg nu har tænkt mig at sidde herinde mellem fårene og drikke min kaffe. Men det er simpelthen for det, de unge dyr, der går her, for det er nemlig 1-års dyrene, der går her, gemmerne, der skal lemme første gang. De skal vende sig til, at man går rundt inde blandt dem, så de ikke bliver bange, når man kommer derind. Og den nemmeste og bedste måde at lære dyrene, at de skal være sammen med mennesker, det er at sætte sig stille og roligt og vente på, at dyrene kommer hen til mig. Og så kan jeg lige så godt drikke min kaffe samtidig. Jamen, er det da ikke ulækkert? Man kan da ikke sidde og spise og drikke sammen med dyrene. Får man så ikke bakterier på sig? Kan det så ikke være, det kan da være, jo, jeg garanterer jer for, at jeg får bakterier på mig. Jeg garanterer jer for, at jeg kan lugte, og jeg kan mærke dyrene omkring mig, når jeg drikker min kaffe. Men jeg kommer her jo tit. Jeg går sammen med de dyr hver eneste dag. De bakterier, jeg møder her, dem kender jeg. Ligesom jeg kender mine dyr. Og jeg tror slet ikke på, at man tager skade af det. Og i øvrigt, min barnevogn stod jo på staldgangen imellem køerne, så jeg er vaccineret. Skal I smage så, hvad dyrene? Kommer I hen? Kommer I hen og snakker? Gør I det? Ja, du vil gerne. Kom så. Ja, det er godt. Se, på den måde her bliver dyrene ikke skræmt. Der kommer de altså selv hen og kigger. De undersøger, hvad jeg er for en. Om jeg dur til noget. Om jeg kan være en del af flokken. Eller om jeg er noget, man skal være bange for. Man skulle tro, det samme skete, selvom jeg blev ude på staldgangen. Men det gør det ikke. Det, der sker på staldgangen, er ikke farligt. Det, der sker herinde i stien, kan være farligt, indtil man har vendt sig til det. Og når fårene her skal lemme, så vil jeg jo gerne have, at jeg kan komme ind til dem, uden at de bliver alt for skræmt og springer rundt over det hele. Så derfor er det altså en fordel at sætte sig stille og roligt og drikke sin kaffe. Når vi nu er her alligevel, så kan vi også lige så godt få dagens digt med.
Det er nemlig også et digt, som handler om at vente. Og vente på noget, der er bedre. Og dybest set, så sidder jeg vel her hos fårene og venter på, at de skal lemme, og at foråret skal gå i gang igen. Og det skrev Brorson, gamle Hans Adolf Brorson, en fantastisk salme om. Min yndlings vinterforårssalme, så den skal I simpelthen have. Den bruger vi så tit i kirkerne lige nu, så man næsten ikke kan spille til en gudstjeneste, uden at den er med. Her vil tiges, her vil bies, hedder den. Måske kender I den allerede. Her vil tiges, her vil bies, her vil bies, så svage sind. Vist skal du hente, kun ved at vente, kun ved at vente, hvor sommer ind. Her vil tiges, her vil bies, her vil bies, så svage sind. Trange tider langsomt skrider, det har den art. Dagene længes, vinteren strænges, og det er svart. Trange tider langsomt skrider, det har den art. Turteldue, kom at skue, bagæret hist, der skal du finde forsommers minde, alt grønt på kvist. Turteldue, kom at skue, bagæret hist. Ej, søde, første grøde er bliden vor. Lad det nu fryse, lad mig nu gyse, lad mig nu gyse, det snart forgår. Ej, søde, første grøde er bliden vor. Due, kunne du begrunde, hvad der nu sker? Kulden den svækkes, blomsterne dækkes, jo mere det sner. Due, kunne du begrunde, hvad der nu sker? Kom, min due, lad dig skue med oljeblad. Se nu er stunden næsten oprunden, som gør dig glad. Kom, min due, lad dig skue med oljeblad. Brorsons salme fra 1765. Læst op for fårene. Jeg tror ikke, de fattede meningen, men det kan være, at I andre gjorde. Det kan godt være, man kan gøre fårene tillidsfulde. Men de på møgdyr herinde, de bliver aldrig tillidsfulde. Så snart man kommer i nærheden af gæssene her, så bliver de fuldstændig rasende. Og det er jo en god grund til, for de har jo reddet herovre i hjørnet. Og jeg har jo allerede været inde og tage æg fra dem flere gange til at lægge i rygemaskinen, så de har ikke spor tillid til mig. Og hvis jeg gik ind til dem nu, så ville gæssen angribe mig. Og hvis vi lige kigger herover i det bagerste hjørne af gæssenes sti, så kan vi se, at Ja, du er farlig, det er du. Jeg tror lige, jeg holder hånden inde her. Ja, ja. Man skal ikke begynde at angribe sin gase, hvis han passer på en rede. Det er ikke kun gåsen, der passer af den. Men der er simpelthen æg hernede i reden. Og eftersom jeg har taget æg fra dem et par gange, så har de ikke den mindste tillid til mig. Og støje, det kan de, det skal jeg love for. Hele døgnet rundt kan de råbe og skrige. I nogle møgdyr er I. Det er så koldt i dag, og det er frosset så meget, så døren ikke rigtig kan arbejde her, fordi jorden har hævet sig, og det har døren ikke. Men herinde i drivhuset, der er der til at arbejde alligevel, for der når frosten ikke så meget ind. Og jeg er faktisk i gang herinde, fordi jeg har gravet en hel rende tværs igennem mit drivhus. Jeg vil nemlig have lagt vand ind i drivhuset. Det startede egentlig med, at vandledningen ligger ikke ret langt fra drivhuset. Så tænkte jeg, du kan da også lige trække vandet ind i drivhuset. Og da jeg så havde fået trukket det her ind, så tænkte jeg, om det er jo i grunden noget pjat, for du vil da egentlig også gerne have en vandhane ude på den anden side af drivhuset. Så nu har jeg gravet op hele vejen hen, og så må jeg jo, så må jeg se at få det samlet. Der er jo ikke andet for. Så lad os få samlet noget vand her. Og det er jo ikke som i gamle dage, når man skulle samle vand, hvor det var besværligt og alt sådan noget. Nej. Det er sådan set bare at, samle det. Så er det lige så godt som redde penge, når man har gjort det, siger dem, der har forstand på det. Sådan. Det var den første ende. Så skal vi bare lave den anden ende hernede, så der kan komme et vandrør op her. Og for at få det til at passe, jamen, så er det jo nemt at skære vandrør. Man kan gøre det med en fugtsvans. Det skulle næsten forbydes at være VVS'er i vore dage, når det er så nemt.
Nå, ja, så er det måske heller ikke nemmere. Man skal da i hvert fald kunne save med en fugtsvans, for at man kan gøre det. Så. Og da jeg nu alligevel var i gang og kom i tanke om, at jeg ville have vand herind, så kom jeg altså i tanke om, at jeg også ville have strøm i mit drivhus. Så fik vi trukket en ledning herind også. Så nu er der sandelig også strøm i drivhuset. Jo. Det går fremad for lærer Hansen. Ja, så skal den så bare samles her, hvis jeg kan finde ud af det. Det går altid nemmest med den første, men lad os nu se, om ikke det lykkes. Sådan. Og sådan. Så skal det bare lige strammes til, at vandrør på herop til, vandhanen på her. Så har lærer Hansen vand i drivhuset. Og det andet, jeg har lavet herhen af, jamen, det er jo sådan set klar til, at det kan dækkes igen. Fordi jeg vil ikke have vandrørene længere ned. Jeg ved godt, 80 cm ned i frostfri dybde og alt det der. Men det her er jo et udendørs havevandanlæg, og jeg lukker altid for vandet om efteråret. Så derfor så behøver jeg slet ikke at interessere mig for at få det 80 cm ned. Det skal bare så langt ned, så jeg ikke møder det med spaden, hvis jeg finder på at grave i mit drivhus. Så lad os bare få noget af det dækket. Men jeg dækker altså ikke der, for jeg vil lige have vand på først. Så jeg tryk på, så jeg kan se, om det er tæt, inden jeg dækker det. Så nærer jeg jer altså. Det er sjovt nok, det går en lille smule hurtigere med at dække det igen, end det gjorde med at grave det. Ikke at det var svært at grave, men alligevel, så går det her rask. Kunne du ikke være med, hund? Du kunne da godt dække lidt. Kunne du ikke arbejde noget? Du kan godt grave nu. Det ved du ikke. Man kan jo faktisk godt mærke, når solen står på, at det bliver varmt herinde i drivhuset. Der er sandelig god grund til at have sådan et hus. Jeg mangler bare at sætte en isoleret kant, en isoleret sokkel hele vejen under det. Og det skulle jeg selvfølgelig have gjort, inden jeg stillede det op. For den sokkel, hvis den var isoleret, ville jo betyde, at jorden herinde hurtigere blev varm, og den holdt så varm, for det varmen ikke ville forsvinde ud i den omgivende jord. Det er der altså ikke. Så det er ikke noget tidligt hus, det her. Det er et halvdårligt hus, for det ikke er isoleret under sokkelen. Men sådan er det. Det er mig selv, der stillede det op, så jeg selv valgte, det skulle være sådan. Så skal jeg bare dække det sidste af det. Så er det næsten lige så godt, som det var, inden jeg gravede slangen ned. Fantastisk. Så kommer der også vand derude. Jeg må hellere gøre det nogenlunde jævnt og ordentligt herinde igen, så der er til at gå. Men ellers er det jo lidt underligt med mit drivhus, for jeg bruger det selvfølgelig som drivhus, det her planter i. Men jeg bruger det jo også som kursuslokale, når vi holder på hovedkurser og alt sådan noget. Så dybest set, så går vi jo rundt oven på jorden her. Og det må man jo ikke på god havejord, der må man ikke gå og trampe sammen. Men det går nu godt nok alligevel. År efter år kan vi bruge huset, både til at gå rundt i, til at hygge os i, til at drikke kaffe i og til at have planter i. Det klarer faktisk det hele, det gamle hus. Og det her skal jo nok lige rives efter et par gange, for det sætter sig jo nok lidt, når først det lige får lov til at stå et par dage. Og jeg skal jo alligevel også have det sidste stykke lavet færdigt, når jeg får tryk på. Så måske er det her faktisk ved at være godt. Hvad mener du, hund? Synes du, det er i orden? Det bliver så godt. Men jeg har faktisk noget mere vandrør, jeg vil have rullet ud og gravet ned. Det kan vi gå ud og kigge på. Der er altid noget, jeg ikke er færdig med. Nu fik jeg dækket inde, men nu mangler jeg jo lige at sætte vandrør op der og sætte en taphane på herude også, så der kan komme vand herude til de planter, der står her. Men det skal jeg nok nå. Det gør ikke noget. Det når vi alt sammen. Lige nu vil jeg hellere lave noget andet. Vi skal have rullet noget mere vandslange ud.
Den her vandslange, den ville jo kræve et ret langt hul, hvis den skulle lægges i jorden. Men den skal heller ikke lægges i jorden, og det er ikke fordi, jeg får doven til at grave. Nej, det er simpelthen fordi, det kunne være, at jeg flyttede mit havestykke rundt. Og hvis jeg gør det, jamen, så skal den måske ligge et andet sted. Så jeg har bare konstateret, at den her type vandrør er faktisk billigere end at købe gode, lange, rigtige vandslanger. Så derfor har jeg tænkt mig, at hele vejen ud igennem et hindbærbed, der skal der ligge et vandrør. Så sætter jeg T-stykker på, sætter tappehaner på, og skal jeg sætte korte vandslanger ud derfra i stedet for. Og vandet, det skal komme heroverfra. For så her har jeg jo forvejen en vandhane stående. Og det er jo faktisk ikke helt godt, når den sidder så løst, som den gør, for jeg er bange for, at røret knækker på et tidspunkt dernede i bunden. Men det kommer det ikke til, for nu tager jeg et andet rør, kobler på hernede, når jeg altså får gravet op. Og så fører jeg det hen langs med her, hvor min gode gamle vandslange har ligget i årevis. Og det her stykke, det skal graves ned, for det skal ligge fast. Og når jeg så kommer herhen, jamen, så skal jeg grave ind tværs under min vej. Og på det stykke, hvor vejen er, der skal der ligge et vandrør, som slangen kommer igennem, for ellers kan den ikke holde til at ligge her. Så jeg har et gammelt rør liggende op på loftet, jeg skal have fundet frem, og så skal jeg have gravet hullet her og stoppe slangen derned en dag, når det ikke er frosent. Så det eneste, vi rigtig for alvor kan gøre i dag, så frosset som her er, det er altså at rulle den her rulle op og lægge den op igen hindbærbedet. Den skal nu ikke ligge i selve hindbærbedet. Den skal ligge lige ved siden af, indtil den har rettet sig nogenlunde ud. Og så tager vi lige et par stykker, så henter jeg lidt familie og lidt venner og lidt bekendte. Og så løfter vi slangen ind på plads, så den ligger midt i hindbærrækken. Men jeg tænker mig, at jeg godt selv kan finde ud af at rulle den ud. Jeg har i hvert fald tænkt mig at prøve. Og så er det jo altid lidt spændende, om man kan håndtere sådan en rulle her, eller den bliver til en ren fuglered. Men jeg satser på, at det kan gå godt. Hvis vi havde været to om det, så kunne vi have stukket en pind igennem, så kunne vi have gået deroppe af. Men sådan er det jo med at være den eneste bonde på ejendommen. Så må man gå med tingene selv. Men det går nok også. Og mens jeg nu ruller den her slange ud heroppe af, så kan I jo passende få lov til at se, hvordan det gik for sig den dag, da Henrik Ejlskov og jeg, vi beskar hindbærene. Det er jo nemlig sådan, at hindbær skal beskæres hver eneste år. Men alt det kan I se i noget, vi lavede sidste år. Så mens jeg nu ruller slange ud, så beskærer vi lige hindbær samtidig. Så er vi jo alligevel to om det. Jeg havde jo tænkt mig, at jeg skulle have klippet mine hindbær ned. Det var da en god idé. Det kunne du egentlig godt give den op med. Ja, ja. For hindbær, de skal jo klippes nu. Ja. Det er jo sådan, at de her, de har båret i år. Mm-hmm. Og de kommer aldrig til at bære mere. Nej. De er færdige, de er døde, de skal væk. Og næste år, så er det de grønne her, der kommer til at bære. Ja. Den der kommer aldrig til det, for det er en jordskog, der er gået forkert. Men ellers, de her, de bærer hindbær næste år. Ja, det gør de. Så alle de gamle, de skal klippes væk. Skal vi ikke bare kaste os ud i det? Og grunden til, at vi klipper dem væk, det er, at der skal lys til de her. Ja. Og hvis der ser sygdom på de gamle, så skal det væk, så det ikke går på de nye. Så vi fjerner dem helt? Helt. Lige nøjagtigt. Okay, vi klipper. Jamen, lad os tage et par stykker. Pas på branden eller noget. Ja, jeg kan godt se, at der er neller hernede. Og skulle du nu komme til at tage nogle af førsteårsskuddene også, så gør det altså ikke alverden. Nå, okay. Og så en gang imellem, så må man jo lige rejse sig op og kigge og sige, har jeg nu fået det hele med mig? Ja, det er det. Og man behøver altså ikke at klippe helt til jorden. Det kunne man måske gøre. Så tæt på som muligt. Ja, ja. Det er rigtigt. Jeg havde engang en nabo. Ikke her. Det var, mens jeg boede i Skørping. Ja. Og gamle fru Odde, hun havde ikke meget forstand på havebrug, men hun vidste, at der var ting, man skulle gøre. Ja. Hun var fra København, og det kunne man godt høre på hendes sprog, og man kunne også se det på hendes forhold til have, for hun var altså født op i en lejlighed. Ja. Men fru Røde, hun havde lært, at hindbær, de skal jo klippes tilbage. Mm-hmm. Så hver år klippede hun alt. Både første, eller det var så kun førsteårsskud, for hun gjorde det jo hver år. Ja. Så hver år, så klippede hun alle sine førsteårsskud tilbage. Og året efter, så groede de jo op igen, og de var jo, jamen jeg siger, der 3 meter høje hindbær, fru Røde havde. Men det tog mig lang tid at overtale hende til at prøve at lade være at klippe dem og se, om der så ikke kom hindbær. Så kom jeg der siger, at hun høstede hindbær det år.
Ja, ja. Siden troede hun, at jeg nærmest var sådan en gud- og havekonsulent og sådan noget, fordi jeg kunne få bær på hendes hindbær. Ja. Men det er jo altså ikke så svært. Nej. Man skal bare vide, hvad man foretager sig. Ja. Og hvis man tager et års skuddene med, så bruger de jo al energien på at lave skud næste år. Så bliver der ingen bær, så det er helt jeg har også overvejet, om ikke jeg kunne gøre det her maskinelt. Simpelthen tage min brakpusser og så klippe et stykke. Ja. Men så ville de jo næste år skulle så starte med et års skuddene. Ja. Og så først året efter igen ville jeg få hindbær. Ja, så skulle jeg have tre rækker, og så klippe en om året på en eller anden måde. Det kunne du gøre. Det kunne man måske gøre. Ja, ja. Nu går det her altså også. Ja. Der går sådan en hyggelig formiddag med at klippe hindbær på den måde her. Ja. Og hvad gør vi så med dem? Brænder du dem, eller? Ja, jeg tror, at jeg laver et lille bål og smider dem på. Ja. Jeg har nok et par andre pinde også, der skal brændes. Ja, ja. Selvom vi jo skal være meget forsigtige med bål i vores dage. Ja, det skal vi. Det er jo ikke så helt legalt mere bare at tænde et bål. Nej. Man skal søge, og jeg ved ikke hvad. Ja, man skal have mange ting. Ja. Prøv lige at se her. Ja, der skal vi ikke lige smage sommerens sidste hindbær? Det gør vi så lige. Ja, stadigvæk god smag. For øvrigt, deroppe i den anden ende af rækken, der står der nogle af de her efterårshindbær, Autumn Bliss. Kender du dem? Det er ikke en skid værd. Nej, det er vi meget enige om. Hvis jeg skal sige min mening. Altså, fidusen med efterårshindbærne er jo, at de gror op på et år, det vil sige, at førsteårsskuddene kommer så tidligt i gang, så det når at sætte hindbær på det første år. Ja. Og det skulle være så sådan, at hindbærbillerne, de skulle så ikke komme og lægge æg i blomsterne, fordi det er uden for deres flyvesæson. Mm. Og så skulle man have hindbær, som er uden orm. Ja. Det får man måske, men man får også hindbær uden smag. Smager ikke af en pind. Smager ikke af noget som helst. Jeg vil meget hellere have hindbær nok af den lange række her, og så være sikker på, at der er de hindbær, jeg skal bruge. Der er også lidt til hindbærbillerne. Mm. Men jeg har ikke så mange hindbærbiller her, for jeg kommer jo ud i frisk luft, når de kommer herud og står på marken, og det bryder hindbærbillerne sig ikke om. Altså, de kan ikke blive står de inde i en have, hvor der er tæt, så kommer der meget nemmere. Ja. Men det gælder jo mange ting. Det gør det. Frisk luft skal der til. Ja. Det skal der. Vi tager lige et par stykker til. Ja, det gør vi da. Der er faktisk en, hvor du kan se, at der er slået noget over på den her. Det er simpelthen svamp, der er kommet fra en af de gamle, der går over. Kommer over på den nye? Ja. Så. Men det er jo en fin henbærjord, det her. Det kan man jo se, at der går brændnælder her også. Ja, ja. Der går brændnælder alle steder på min jord. Ja. Men det er også for det, når jeg kører staldgødning ud. Det er sådan, at det bliver kastet af spreder, så rammer det de her, så falder det ned. Så de får faktisk ekstra. Ja, ja. De snyder lidt og tager ekstra. Nu behøver vi sådan ikke at klippe mere, for nu kan man tydeligt se billedet. De meter, vi har taget, det ser pludselig grønt og frodigt ud. Ja, alt det gamle er forsvundet. Ja. De er klar til næste sæson. Nemlig. Sådan skal det være. Ja, så fik vi beskåret hindbærne samtidig. Ja, jeg fik rullet en vandslange ud. Det gik godt det første stykke, men her til sidst, så begyndte den at tumle for mig alligevel. Ja, ja, det går jo nok. I hvert fald, så er planen, at der skal laves en 5-6 tappesteder heroppe af, så jeg kan have nogle ganske korte vandslanger til at passe til at nå ud til det stykke have, der nu skal være her. Og det, der skal være her i år, det er planteskoleplanter. Over på det næste stykke, der skal der være kartofler. Og på det yderste derude, der skal der være grøntsager. Og så skal der være et lille stykke med ølandshvede. Det er sådan, mit havesystem er. Fire sektioner, fire agre, som skifter rundt år efter år efter år. Så der altid er et nyt sted at sætte kartoflerne. Det er nemlig kartoflerne, der bestemmer, at der skal være et sædeskifte, for det er dem, der har mest behov for det. Men kartoflerne bestemmer også noget andet. Kartoflerne bestemmer nemlig også, hvor meget vand, der skal tilføres køkkenhaven. Og det kan selvfølgelig godt lyde lidt fjollet efter en sæson, hvor det regnede og regnede og regnede, at man så kommer i tanke om, at der skal lægges vand ud i haven. Men det er jo ikke sikkert, at det kommer til at regne lige så meget i år. Jeg faktisk tror, at alle landmænd håber på, at det vil regne mindre i år, end det gjorde i 17. Så jeg lægger altså vandslangen ud alligevel. Kartoflerne er dem, der skal have mest vand. Grøntsagerne skal have, når de er nyplantede. Planteskoleplanterne skal ingenting have, og kornene skal heller ikke. Men kartofler, nyplantede planter, de skal altså have lidt vand. Og så er der også en anden ting. Når jeg nu har fået
vandrøret herud til, så var det jo indbydende lige at grave det ned igen herhen til, og så sætte et lille tappested lige her indenfor, for så havde jeg også vand til dyrene. Det var i grunden noget, man godt kunne overveje, når man nu alligevel er i gang med at grave. Sådan er det altid, når jeg begynder på et eller andet. Så er der lige noget mere, man kan, og noget mere, man kan, og noget mere, man kan. Jeg må se, hvor langt jeg når med det vandrør. Der er hegn rundt omkring mine gravhøje, og det er der flere grunde til. Men det er altså ikke for at holde de døde inde. Kom ind, hund. Når vi har græssende dyr, så må de ikke græsse på gravhøjene. Og alligevel så skal vi holde gravhøjene græsset. Det er jo lidt selvmodsigende, men det betyder altså, at vi skal passe meget på, når vi græsser gravhøjene, for det dyrene må ikke ødelægge den her høj. Og selvfølgelig må de ikke ødelægge den. Nu har den ligget her i 4.000 år. Så skal jeg da ikke komme og ødelægge den, bare de par år, jeg går her på jorden. Nej, gravhøjene, de skal være her. De er her bare ikke rigtig mere. Der er ikke ret mange gravhøje tilbage i forhold til dem, der oprindeligt er lavet. Der har været 5 gravhøje, ja måske 7 gravhøje i den her flok af gravhøje. De 2 af dem lå inde på naboens side, og de 5 lå på min side. Der er jo kun 2 tilbage. Jo, for bønder før mig har jo fjernet gravhøjene efterhånden for at komme til at pløje og ordne deres marker. Så nu er der altså kun de 2 tilbage. Jeg tilbød faktisk Aalborg Historiske Museum, og jeg vil gendanne et par stykker af dem. For det, vi ved jo fra de gamle kort præcist, hvor gravhøjene har stået eller ligget. Så jeg kunne jo sådan set bare skubbe en dynge jord op, så svært var det da ikke at lave en smule gravhøj. De blev fuldstændig forkert i ansigtet, da jeg foreslog det, for det ville jo være oldfusk. Man må ikke gendanne gravhøje. Jeg havde tilbudt dem, at jeg kunne sætte en sten på. Der står jo en sten på de gamle gravhøje her, hvor der står fredet mindesmærke. Og jeg havde tilbudt, at jeg godt ville lave en sten også, hvor der så kom til at stå ikke fredet mindesmærke. Men det synes de slet ikke var nogen god idé. Jeg er ellers sikker på, at landskabeligt, hvis man gik bare 100 meter væk fra gravhøjene, kunne ingen se, om det var en rigtig gravhøj eller en bunke jord, jeg havde bunket op. Skidt med det. Selvfølgelig skal jeg ikke lave sådan noget pjat. Men det er da trist, at vi har ødelagt så mange gravhøje. For de fortæller jo noget om, at vi har været her længe. De fortæller noget om, at på det her stykke jord, der har der altså været mennesker i 4.000 år. Mennesker, som har tænkt, som har sunget sange. Måske har de endda lavet digte. Hvad ved vi om det? De har i hvert fald levet af den jord på samme måde, som jeg lever af den. Og de har levet med den jord, med det vejr og det vind, som de nu havde. Ligesom jeg lever med det vejr og den vind, jeg nu har. De har lyttet til fuglene, de har set dyrene. De har levet præcis som os andre. Ja, måske ikke helt præcis som os andre. Jeg tror i hvert fald, at bronzealdermanden, der ligger begravet her, han ville undre sig noget, hvis han så mig komme trillende med en vandledning, bare fordi jeg ikke gider bære vand op til mine får. Det tror jeg ikke, han ville kunne forstå. Men det tror jeg som heller ikke, min forgænger har ville kunne forstå. For det er jo ikke den første i nyere tid, som er her. Det hus, jeg bor i nu, er et, Ølsøren har bygget. Ølsøren, han fik det her stykke jord, hans bror fik stykket ved siden af, og så tog de sig hver en pige. Ja, det var naboens døtre, de blev kærester med. Og så bosatte de sig her, byggede huset selv, som sagt, støbte selv murstenene og gjorde det hele fra en ende af, sådan som de nu kunne. Men det gik altså ikke så godt for Ølsøren, for det var ikke helt uden grund, han hed Ølsøren. Så det fortælles, det var min gamle nabo, der fortalte det, at en formiddag i roetiden, der hvor de skulle gå og hakke roerne, der kom konen ud og fandt ham liggende her på gravhøjen. Han var faldet i søvn midt om formiddagen i solen. Og så råbte hun lige så højt, hun kunne. Ja, det kan jeg kraftedme godt sige dig, Søren. Hvis der er nogen, der går på røven med lortet, så er det kraftedme os. Og det gjorde de også. Og naboen, der fortalte mig historien, han gik selv som knægt og hakkede roer inde på den anden side. Og han var ved at dø af grin, da han hørte konen råbe sådan af Søren. Men hun fik ham der vækket, og de fik vel hakket resten af roerne også. Og de holdt der nogle år derefter, inden Christian og Marie så købte stedet. Da Christian og Marie købte det, der er der faktisk en lille krølle på den historie, som jeg har fået inden for de senere år. For Laust, han ville godt have haft ejendommen. Og Laust, han hørte, at den var til salg. Og så grev han sin cykel for at køre herud og snakke med folkene, der havde den. Og han kom cyklen helt fra Suldrup, og det er jo næsten 15 kilometer. Men da Laust så kom herud, så måtte han jo sande, at de var kørt herfra. De var kørt ud på Ellishøj Kro, for der skulle skrives.
Så han cyklede videre i voldsom hast, men da han kom til Ellishøj Kro og kom ind, så var der skrøven, som Laust sagde det. Så når der var skrøven, så kunne han jo altså ikke få ejendommen. Men det var måske en time før, så havde han måske nået at byde over Christian og Marie, så han havde fået ejendommen. Han fortalte mig det som en meget gammel mand, men det er en historie, som han gerne ville fortælle om dengang, han ikke fik Ølsørens ejendom, som han ellers mente var en af de gode her i området. Laust fik en anden god ejendom, som var væsentligt større end den her, og han klarede sig uden Christian og Maries ejendom. De boede her i mange år. Ja, lige så mange år, som jeg har boet her nu. Og på den måde kan man jo godt sige, at jeg forlænger rækken af mennesker, der har boet her. Rækken af mennesker, som har hørt til her. Og forhåbentlig bliver den række længere og længere og længere, efterhånden som årtusinderne går. Jeg har jo kun et øjeblik. Og sådan er det også for hunde. Og ham der irriterer os nu, han har jo en forgænger her, Frode, min vidunderlige, dejlige hund, som man kunne lave fjernsyn med, som man kunne bruge som forhund, som man kunne bruge som alting. Og Frode, han har faktisk fået gravsted lige her ved siden af. Det var egentlig ikke planen, at I skulle se det, men nu er vi her jo alligevel. Så lad os gå ned og kigge til Frodes gravsted. Se her. Her ligger din forgænger begravet, Viggo. Lige her under stenen, der ligger Frode begravet. Han ligger her, for det her kan han se ud til sine får. Her kan han følge med i, hvad der sker. Og det eneste, der for alvor markerer, at årene går, det er, at blomsterne nogle gange blomstrer, og nogle gange er der sne. Men det betyder ingenting for Frode, for det, han er her bare parat til at arbejde, hvornår det skal være. Men du, det er du jo sådan set også, Viggo. Du er bare en pindehenterhund i stedet for en forhenterhund, ikke? Ja. Må man overhovedet grave her? Det er jo lige ved siden af gravhøjen. Ah, jeg synes, at vi er lige uden for højen, så jeg synes, det gik an at lægge Frode her. I øvrigt kan jeg fortælle jer, at hans forgængere som hunden, de ligger over i den modsatte side af den samme høj. For det er ikke kun mennesker, der er begravet her. Jeg ved ikke, om man må begrave hunde på en gravhøj. Man må i hvert fald begrave dem ved siden af. Men jeg ved med sikkerhed, at endnu må jeg ikke selv blive begravet derude. Godt nok er vi i gang med at ændre vores gravskik og vores regler og vores holdninger til det, så vi kan blive begravet andre steder end på kirkegården. Men vi er altså ikke nået til, at vi må grave i gravhøjene endnu. Jeg har en lidt særlig historie om det her træ. Nu er vi ved det der med livet og døden og gravstederne. Jeg var ikke særlig gammel, da min far døde, og det her træ, det hentede jeg på hans gravsted. Og jeg tog det med hertil, og jeg plantede det her den første dag, da vi flyttede ind. Så det er altså så mange år siden, så der er blevet stort træ ud af det. Men det skal have lov til at stå her. Det står for tæt på vejen, og nogle gange er der lastvogne, der klager over, at det ikke kan komme ind under det. Så må jeg klippe lidt i det. Men egentlig står det rigtig godt her, for det markerer, at vi skal køre udenom og køre den rigtige vej ind. Ellers havde vi nok snittet vejen mere og mere skrå rundt hertil. Så det skal stå her. Far har selvfølgelig aldrig set det her sted, det siger sig selv, når jeg hentede stedet, eller hentede træet på hans gravsted. Jeg ville godt have vist ham det her sted. Sådan er der så meget. Men nu står ærhornen her, og den spreder frø ud over det hele. Og hvis ikke vi fjerner dem, hvis ikke vi holder ærhornen nede, så kommer der ærhorn over det hele. Og det var altså ikke 4.000 år. Vi kan prøve at gå om ved hønsegården og se, hvor hurtigt det egentlig går med at skabe en ærhornbeplantning. Det gamle ærhorntræ blev plantet med ærefrygt og i respekt og som en højtidelighed den dag, vi startede. Men de nye ærhorn, der kommer her, det er jo altså meget, meget tættere på ukrudt. De ville som sagt stå over det hele, hvis ikke man fjernede nogen af dem. Og det kan vi se her, hvor vi vitterlig ikke fjerner dem. Der er jo hegn for, så fårene ikke kan komme herind, og jeg slår ikke græsset fra den anden side. Så på det her overgangsstykke mellem haven og marken, jamen, der gror de jo i vildskab. Se her, her står jo ahorn. Og den er ikke mere end en 3-4 år gammel, den her. Og alligevel så er den jo allerede 5 meter høj. Aser platanoides,
Nej, undskyld, Acer Sotoplatanus platanoides, det er jo spidslønnen. Ahornen her, den er et rigtig ukrudtstræ. Den vælter op overalt. Og folk, der har have og har ahorn i nærheden, de ved det, for det hver eneste år, så må man rykke ahorn op. Det er lidt anderledes med dem, der står ved siden af her. Sorbus intermedia, sælgerøn, eller på Sjælland, hvor jeg kommer fra, der hedder den Bornholmsgrøn, men her kalder man mere sælgerøn. Det er jo et gammelt læhegnstræ, og det er også rester af et gammelt læhegn, som har stået her. Der stod en række sælgerøn, og så stod der en række sitkagræn. Og jeg fældede begge dele, da jeg startede her. Sitkan kom ikke igen, det kan de ikke. Men sælgerønnen, den bliver ved med at komme op her. Så hver gang vi synes, den er blevet for stor, så skærer vi den tilbage, og så gror den op igen i buskfasong, eller som ris, som man også kalder dem. Den kan jeg godt lide. Ahorn kan jeg sådan set også godt lide, men den skal altså hærves, den her. Den skal ned, også i år, for det ellers tager den magten. Hvis man går videre hernede igen, kan man se, at der er mere ahorn her. Så er der hyld, og så er der yderligere ahorn. Og så lige pludselig, midt i det hele hernede, der kommer der sandelig Christian. Så er det blevet jul. Vi kan gå ud og plukke vores egen Christian. Og det er vel at mærke Christian, som kommer helt af sig selv. Det er altså ikke noget, jeg har plantet. Men Christian er en vildt voksende art, som trives ganske fint her, i hvert fald her i det nordlige Jylland. Og den trives fint på steder, som lige hernede midt i krattet, hvor den kan stå inde i skyggen. Og der kan den stå i mange år, indtil den lige pludselig får luft, og så gror den op igen og bliver til en god og stor plante, som kan blive en 5-6 meter høj. Jeg kan vidste, om det var sådan noget, jeg skulle stille ud på marken. Det kan være, at fårene ville lade være med at æde den. Det kunne man jo prøve. Nu er det ikke noget madprogram, det her. Og det skal heller ikke virke lige sådan, bare fordi jeg har taget komfuret i brug. Og jeg har noget op at ligge på bordet. Nej, jeg skal lære jer, hvordan man podrer et æbletræ. For det er jo tiden til at podre æbletræer nu. Og det er nu, hvor masser af mennesker kommer løvende her for at købe grundstammer og lære at pode, og sidder her i drivhuset og hygger sig med at lære at pode æbler. I behøver ikke at komme for at lære det. Jeg vil godt vise jer det alligevel. Se, æblepodning, det starter med en grundstamme. Grundstammen, den skal i jorden. Det er rødderne af træet. Men den skal ikke i vejret. Den skal kun være rod. Og det vil sige, at vi starter med at klippe den over, for den skal ikke være længere end sådan. Og dem, der er skarpe, de kan jo se, at den her grundstamme, den har været i brug før. Så egentlig så burde jeg klippe det der af også, sådan. For det var det forsøg, jeg lavede med den sidste år. Men det kan godt bruges en gang til. Og jeg har ikke fået de nye grundstammer til i år. Dem har jeg ikke fået hjem endnu. De kommer først om et par dage. Men det rykker altså de gamle fingre for at komme i gang med at pode. Så nu tager vi på grundstammer fra sidste år. Som sagt, den skal kun holde træet i jorden, sørge for at sende næring op til det, som egentlig er sorten. Det træ vil være stående, det vil vi plukke æblerne fra. Og det træ, jeg har valgt, vi skal pude, det er en Arista. Og Arista, det er en helt ny æblesort. Ja, det vil sige helt ny, den er fra 1995, så helt ny er den jo ikke. Men den er alligevel så ny, så den er nyhedsbeskyttet. Det betyder, at jeg ikke bare må klippe den i småstykker og pude 100 træ af den og sælge dem. I hvert fald ikke uden at betale til forædleren. Og forædleren, det er et firma i Tyskland, som har rettighederne til det her træ. Så hvis jeg puder mange træer, og hvis jeg sælger af dem, så skal jeg lige huske at betale til det firma. Og det er jo i grunden rimeligt nok. For det er jo ikke bare lige at lave en ny æblesort. Det kan selvfølgelig ske tilfældigt, hvis man bare putter en kerne i jorden, og så kommer der en ny æblesort. Men det her, det er altså en styret, gennembearbejdet krydsning af to æblesorter, som man kendte i forvejen. Modertræet til den, det er en elstar. Og elstar er et godt spiseæble af dem, som vi kender fra butikkerne. Og faderen til den, den hedder TRS15T3. Og det lyder ikke som noget, man gider spise. Men det er det altså. Det er en god æblesort, som man på det forædlingssted i Tyskland har fundet frem til, er rigtig, rigtig god at krydse med noget andet. Så derfor gør man det. Og ud af det er der så kommet Arista, som er et rigtig godt æble i september. Vi skal ikke bruge hele træet, når vi laver et nyt. Nej, vi skal bare bruge nogle enkelte grene. Og det kan vi roligt tage her, for det har alt for mange grene til at danne en god krone på træet. Den skal have de tre øverste her, dem skal den bruge. Men den her, den skal den ikke bruge. Så den tager vi. Så skal vi lige have fjernet toppen der. Sådan.
Så kan vi tage... jeg vil også godt tage de par stykker hernede, for dem skal vi slet ikke bruge til noget. Sådan. Så begynder den at ligne noget. Skal vi lige tage den der væk også, det tror jeg. Så har vi dannet et træ, som kun har halvt så mange grene. Og det er jo herfra, at træet gror ud og bliver et stort træ. Så nu har jeg også lært at beskære et æbletræ. Og det er klippet af. Det ligger så her. Og det er jo det, der skal blive til det nye æbletræ. Og det eneste, vi egentlig skal bruge, det er en knop og et lille stykke gren. For i knoppen, der findes alt det, der hører til at være et aristaæble. Der er den rigtige smag. Der er det rigtige vækstkraft. Der er den rigtige størrelse på træet. Der er den rigtige sundhedsstatus. Der er alt det, der gør, at arista er et godt træ. Og arista er et godt træ, for det er en af de sorter, der er skurveresistente, lige nu i hvert fald. Så det vil sige, at skurven angriber ikke aristatræerne lige nu. Men det vil den komme til i løbet af nogle år, for det skurven er jo sådan indrettet, at den muterer hurtigere, end vi laver nye træer, og derfor vil det her træ også blive ramt af skurv på et tidspunkt. Men i de første, måske 10 år, der kan vi have arista i fred, inden skurven muterer. Nu skal vi så have den sat på, og for at gøre det, så skal den altså bindes sammen med grundstammen. Men vi kan ikke bare stille dem oven på hinanden sådan der, og så få dem til at gro sammen. Det ville jo være fint, hvis man kunne det, men den går altså ikke. Så vi må starte med at lave et sår på podekvisten. Sådan. Nu er den skåret skråt igennem. Og det sår, den har her, det er parat til at modtage saft ned fra grundstammen. Men det er også parat til at modtage skidt og møg, hvis ikke jeg kan holde fingrene fra det. For lige nu er det helt rent, det sår. Og det skal det blive ved med at være. Så den lægger vi lige fra os. Så tager vi grundstammen. Og nu er det lidt bøvle med en grundstamme fra sidste år, men gad vide, om ikke det lykkes for os. Og jeg ved jo godt, at dem, der for alvor poder mange træer, de griner af, at jeg står her med en høvl og laver podesnit. Men de bliver altså fuldstændig perfekte, de podesnit, man laver med høvlen. Så derfor så bruger jeg den altid, og jeg anbefaler alle folk, der skal lære at pode æbler, at gøre det samme. Brug en høvl, så bliver det fuldstændig plant og ordentligt, det man laver. Nu har jeg så to åbne sår, og nu skal de bare sættes sammen. Sådan. De er ikke helt lige store, men så sætter man den bare, så de passer i den ene side. Og så en finger ovenpå. Det kan man godt tillade sig, for det, den finger rører jo stadigvæk ikke ved sårfladen. Så skal vi have en knop, der dur. Det der, det er det nye træ. Og så klipper vi den. Der. Nu er der så én knop, og ikke mere. Ud fra den ene knop, der kommer vores nye træ. Og hvis jeg nu havde lyst til at stå her i en måned og holde på den, så ville den gro sammen af sig selv. Bare ved, at jeg holder dem sammen. Men jeg vil altså ikke stå her en hel måned, så i stedet for, så tager jeg et stykke elastik. Og det er altså lidt svært de første gange, man gør det. Man holder fat i elastikket der. Så kører man en omgang rundt, eller to. Sådan, nu holder elastikken sig selv. Og så fortsætter man med at vikle hernedad, indtil man har dækket hele podningen. Så stikker man en finger ind under der, holder den der med tommelfingeren, og den løse ende af elastikket, der skal stikkes ind under. Sådan. Så slipper man fingeren der, så sidder den fast. Så svært er det at pode et æbletræ, og så let er det at pode et æbletræ. Men elastikket dækker jo ikke det hele, så den vil tørre ud, hvis ikke vi giver den podevoks. Og podevoks, det er så der, hvor tv-køkkenet kommer ind i billedet, for min podevoks, den står jo her og bliver varmet op af mit lille komfur. Og pas nu på, at podevoksen ikke er for varm. Podevoksen må ikke være så varm, så man ikke tør stikke fingrene ned i den selv. For hvis jeg kan brænde fingrene på den, så kan træet også. Og træets bark har det ligesom min hud. Den bryder sig ikke om at få forbrændinger. Så det skal kun lige nøjagtigt være flydende. Og det er også lidt noget grat at stå og gøre det her med en finger. Så i stedet for, så bruger jeg altså altid en pensel. Så penslen sat i, og så smører vi det her på. Det virker som plaster, en flydende sårheling, som gør, at der nu ligesom er dannet hud på træet igen. Jeg har ikke været oppe og sætte podevoks på knoppen, der skal vokse. Det er også en fordel, hvis man kan undlade det. Hvis det skal ske, jamen så sker det, og knoppen gror igen alligevel. Og så lige lidt på toppen også. Sådan.
så har vi lavet et nyt aristatræ. Og i løbet af sommeren, så vil det gro op og blive en meter højt, halvanden meter højt, helt op til 2 meter højt, hvis vi rigtig for alvor tager sammen med gødningsspanden og vandslangen. Der kan ske det, at grundstammen finder ud af, at den vil gro med, ligesom de her par grene gjorde det sidste år. Så skal man altså ud med saksen undervejs i væksten, og skal man klippe dem af, så man kan være sikker på, at det er den, man podede på, der gror videre. Så simpelt er det at lave et nyt æbletræ, og det kommer man i en planteskole og betaler penge for. Det er sjovere at lave sine egne træer. Det kan jeg jo sige med sindsro, for jeg laver masser af træer hver år, og jeg laver dem af mange, mange forskellige sorter. I år skal vi have træer hjem fra Bornholm. Bornholmske lokalsorter. Vi skal have træer hjem fra England af gamle cidersorter. Bare en 30 sorter eller noget af den stil. Jeg har fået træer fra, eller fået podekviste fra flere forskellige steder. Nogle af mine legekammerater, som har lige så mange træer som jeg, har givet mig nogle podekviste, og jeg har sendt nogle til dem. Jo, vi hygger os med at lege med vores æbletræer. Jeg glemte forresten en enkelt ting. Jeg skal jo skrive navn på den. Hvis jeg ikke skriver navn på med det samme, så har jeg glemt, hvad det er for et træ. Og lige om lidt, når jeg har lavet 10 forskellige sorter, kan ingen længere huske, hvad det var for en sort. Så navnet skal skrives på, og når det er gjort, så må aristaen have lov til at komme ud og stå på marken sammen med alle de andre i lange, lige rækker, hvor de skal stå flere tusind træer ved siden af hinanden, bare fordi vi kan. Spillet i mange år. Jeg bliver aldrig, aldrig god til det. Jeg gør det, fordi jeg synes, at det skal jeg kunne. Jeg gør det, fordi jeg fik lov til at lære at spille klaver, da jeg var barn. Og jeg har aldrig rigtig sluppet det. Og selvom mine fingre er blevet gamle og trætte og gigtkroget, så holder jeg altså stadig fast i, at det her, det vil jeg kunne. Jeg vil kunne udtrykke mig på den måde. Det går an, når jeg skal spille her ved Ties, her ved Bies, for det kan jeg nogenlunde. Men det går galt, når jeg vil til at spille noget ordentligt, noget rigtigt, noget stor musik. Og det er selvfølgelig det, jeg drømmer om, ligesom alle andre. Så derfor sidder jeg og øver det ene stykke efter det andet. Og jeg kunne godt tage nogle af de stykker og spille for jer, som jeg har fået øvet færdigt. Men jeg vil egentlig hellere vise jer, hvordan det lyder, når jeg ikke kan dem. Når jeg stadigvæk skal øve på detaljer, og der er noget, som ikke er på plads. Så jeg vil vise jer, hvor langt jeg har nået med et stykke af Johann Sebastian Bach, en af hans 15 små tostemmige inventioner, som jeg vel og mærke har slås med i rigtig mange år efterhånden. Jeg hørte en dygtig pianist spille de 15 stykker som opvarmning til, at han spillede Chopins etyder. Det ville jeg også gerne kunne. Så tænkte jeg, Chopins etyder lærer jeg aldrig, men Bachs tostemmige inventioner, dem vil jeg kunne. Det kan jeg ikke endnu. Men jeg er kommet til nummer 14 ud af de 15, så det begynder der at hjælpe. Så det er bare med at holde de 13 andre ved lige, og det kniver altså lidt. Så skal jeg høre, hvor langt jeg er kommet med nummer 14. Thank you.
Jeg mangler lige 12 takter endnu, og så skal jeg have den til at hænge sammen. Det er hakket, det er dårligt, og det tager mig lang tid at lære et stykke. For jeg kan nemlig ikke læse noderne samtidig med, at jeg spiller. Det er mine øjne blevet for ringen til. Så jeg sidder og læser en takt, og så skal jeg huske den, så skal jeg spille den, og så skal jeg kunne den. Og når jeg engang er færdig med stykket, hvis det så bliver rigtig godt, så skal det op i et helt andet tempo. Så skal det lyde sådan her. Ah. Det kommer det nok aldrig. Jeg kan ikke engang spille det med én hånd. Men jeg satser stadigvæk på, at jeg skal nå at have det lært. Og selvom man spiller bare langsommere, end det skal spilles, ifølge dem, der er gode til det, så giver det stadigvæk mening. Det er det herlige ved barokmusik, at den ikke har ét udtryk. Den har mange forskellige udtryk. Så jeg øver videre. Så sluk du bare kameraet, Thomas, så spiller jeg videre.